Hej klasse. I dag skal vi have om trekantshandlen. Trekantshandlen er en handel, som der foregik i 1700-1800-tallet mellem Europa, Afrika og Amerika. Den foregår på den måde, at hver ting transporterer en anden ting til et kontinent ved siden af, rundt i en trekant, som vist på billedet her. Fra Europa og fra Danmark, der sendte man våben og soldater ned til Afrika, både til at hjælpe de lejre, som man havde dernede, men også til at give og sælge til afrikanske stammer, som man kunne styre, hvordan en krigs udfald ville gå mellem to stammer. Hvis man for eksempel forsynede den ene stamme med våben, var man ret sikker på, at de ville vinde over den anden stamme, som der kun havde bue og pile. Så havde man en aftale med dem, der vandt om, at når de så havde vundet krigen, og de havde taget en masse fanger, så kom de tilbage til danskerne og europæerne og afleverede de fanger i bytte for flere våben. De fanger, som der så blev givet til europæerne, blev så transporteret til Amerika på store skibe, som vi ser på billedet her. Der kunne være op til 200 fanger på et skib cirka, og kun en tredjedel overlevede rejsen. Man kan se på billedet her, at de har ligget rigtig, rigtig tæt, meget vejen, og de er kun kommet op på dækket for at blive luftet en gang, måske hver anden uge. Så en rejse, den kunne sagtens tage 3 til 4 måneder. Man blev selvfølgelig syg dernede, og der var meget jammerlige forhold. Hygiejnen var overhovedet ikke god, så derfor så var der så mange, der døde. Når fanger de så kom til Amerika, så blev de så solgt som slaver til plantager. Her har vi et billede af en bomuldsplantage, hvor vi kan se nogle afrikanere, der står og arbejder på. De arbejdede fra meget tidligt om morgenen til utrolig sent om aftenen, eller til solen gik ned. Hvorefter at de så skulle producere den her vare her for de hvide. Den vare, som de producerede, i det her tilfælde er bomuld, det kunne også have været bananer, tobak, sukker osv. Den blev så transporteret tilbage til Europa, og så derfor har vi så den trekantshandel mellem Europa, Afrika, Amerika og tilbage til Europa.